Ja, så er vi klar til at lave en dørsamling. Skal lige have skiftet ud til en bits. Først kører juleskinnen her, hvor vi skal have monteret dørhjulene. Den bolt, hjul, skiver og modtræk. Sådan, så kører jeg ud der. Sådan. Bliver monteret sammen en overskinne. Læg mærke til her, at i den her kan man lige vise, at der er ovale huller, så døren kan justeres op og ned. Sådan. Så har vi en dørbremse. Den sætter for, at døren kan stå halvt åben, hvor man så bremser døren med den. Ja, det var dørbremsen, vi lige skal have sat splitten i, så den bliver låst. Så, en klart. Skal vi have bundskin, og der er nogle bundstyre i, der skal monteres i, som døren glider i. Sådan. Så skal dørprofilerne ellers skrues sammen. Sådan. To skruer er værd. Sådan er topskinne. Og den nederste her blev monteret i plastikbundstyret. Sådan. Ja, det var døren. Samling. Der skal vi have monteret dørtætninger. Der monterer vi dørtætninger i sporet. Trækker den simpelthen igennem hele vejen ned til modsat ende af døren. Vender døren en halv omgang. Sådan.